Jeg har fået job som personlig assistent i en større virksomhed, og ansættelsen begynder godt. Jeg får ros for mine leverancer, og jeg er rigtig glad for jobbet. Og så på et tidspunkt skal jeg på forretningsrejse med en højere placeret mandlig kollega. Og det går fint i begyndelsen. Og da vi så ankommer til hotellet, så beder han mig komme ind på sit hotelværelse for at drøfte de kommende møder. Og allerede der synes jeg, det er lidt ubehageligt. Og jeg kommer ind, og han kommer til min påklædning, og han rører ved min skulder, og han tager mig på låget. Og så fjerner jeg hans hånd og siger til ham, at jeg skal op på mit eget værelse, og jeg skal sove, sådan, så jeg er klar til morgendagens møder. Og fra det tidspunkt af, der taler han aldrig rigtigt til mig igen. Og da vi er tilbage i Danmark, så begynder kritikken af det arbejde, jeg udfører.